og velkommen til Shiny, eller hvad man vil kalde det. I kalder det. Jeg er lidt glad. Men så, i dag vil jeg vise, hvilket program jeg bruger til at uploade LOL-videoer, eller Team Fortress, eller alt muligt. Men som I kan se, har jeg været i gang med at spille LOL. Så, men det jeg bruger, det hedder Camtasia Studio 8. Det er version 8. Det er meget godt. Så man går lige bare ind på Google, og så søger man på det her. Det er Camtasia Studio 8. Så kan man, hvad det hedder, som I kan se her, det her det er sådan selve inde på programmet. Det er sådan det ser ud. Det er den video man har, og så hernede, det er der hvor du putter alle mulige ting ind, og sådan her er det hvilket sådan filer du putter ind. Du kan godt bruge filer du allerede har, og så lægge dem oveni, og du kan også sige noget, sådan upload noget du siger, og så lægge det ind oveni og sådan noget. Men jeg kan lige vise jer, hvordan det ser ud. Det ser sådan her ud. Det er en LOL-video, jeg har været lige at lave. Og den, så er det sådan, du kan putte alt muligt ind. Du kan gå herind sådan, firkant. Den skal være sådan, den skal fylde hele-agtigt, eller et eller andet. Men så hernede, der kan du se, der, sådan, så kan du lave den lang. Så for eksempel, nu tager den 2 minutter, før den bliver færdig. Men så kan du også putte alle mulige andre ting ind i samtidig. Sådan, lægge den oveni. Sådan. Så for eksempel der, så har vi begge dele, en der og en der. Så det er jo meget smart, ja. Og så klikker man så produce and share heroppe, når man er færdig, og så kan man vælge, hvad man vil have den ind på. Jeg plejer som regel at sætte den ind på Google Drive, og så går man bare ind under, hvad det hedder, YouTube, og så uploader den, i stedet for direkte, fordi det er ikke så godt. Det tager sådan 10 timer eller sådan noget. Men så, ja, og jeg håber, I kunne lide den her video. Det var ikke sådan lige det store, men ja, jeg vidste bare lige, hvad det var. Jeg håber, eller sådan set lidt ligeglad, om I bruger det. Men det er bare, altså jeg synes det er godt. Så det der med, at man har det i 30 dage. Jeg har haft det i over lidt 30 dage. Så siger at den har 11 dage tilbage. Det er godt passe. Jeg ved det ikke. Nå. Men ja, vi ses så. Ja.